Hej og velkommen til det, vi har valgt at kalde for Mit København. Et lille hyggeligt indslag her i det kolde december måned. Det er i dag den 4. søndag i advent, som det så poetisk hedder. Og sidste søndag, der er jeg bare nødt til at sige, der havde jeg det som pose lort. Vi skulle have optaget den flotte fyr Paps. Det jeg kunne simpelthen ikke, så den blev skubbet til en gang i januar måned. Som den ultimative rosine i pølseenden, der har vi i dag virkelig en, jeg glæder mig til at tale med. Manden, som består af destilleret af Wayture og en lille smule fuldskæg. Han hedder Mikkel Bonte, og velkommen til dig, Mikkel. Min navn er Stavnuk. Og lige om lidt, der går vi i gang. Hvem havde de højeste odds på FCK de sidste 12 måneder? Det var igen Unibet. Og det her, det er jo programmet, hvor vi blandt andet skal prøve at kåre det bedste FCK-hold nogensinde gennem tiderne. Det her, det er et program, som hvor gæsterne der har været nogen, som jeg har fundet på Twitter. Folk, som har udmærket sig ved den ene eller den anden måde. Og den her gang, der er det dig, Mikkel. Og jeg har fucking glædet mig til at have dig i stolen her, fordi du minder mig rigtig meget om mig selv, da jeg var på din alder. Er det godt eller dårligt? Det er pissegodt, kan jeg sige til dig. Fordi du er virkelig, virkelig passioneret. Det er sådan, jeg opfatter det. Og så kan jeg godt lide, at du virker, som om du har sådan en iværksættertrang, som kommer ud af en tung kærlighed til vores klub. Og det kan jeg genkende, og det synes jeg er fedt. Så derfor sidder du her, og derfor så skal vi høre om nogle af de projekter, som du har gang i. Fordi du er jo startet på Absalons Radio, og har din egen lille programserie der er kommet godt i gang. Prøv at fortælle lidt om Absalons Radio. Hvad laver du derinde? Ja, jamen altså Absalons Radio, der jeg startede med at blive inviteret ind af David og Victor. Ja. Jeg tror, det var det er så for halvandet år siden. Mm-hmm. Og med et afsnit der, med, som jeg husker, det var med Amalie Bremer også. Ja. Super hyggeligt, og jeg følte mig meget godt hjemme i det, efter man lige får talt sig varmt og sådan nogle ting. Og så har jeg været inde nogle gange efterfølgende, og man kan sige, det har tit, i det sidste års tid, så har det været meget i forbindelse med, at jeg for eksempel har været afsted på en europæisk udventur, og så, hvad kan man sige, rejseguide er jo sådan lidt fæsent ord på en eller anden måde, men altså, så har jeg fortalt lidt om, hvordan turen har været, hvad der har været særligt for den, og måske lidt om, hvor det har rangeret på de ture, man så nu engang har været på. Så det har været meget med, måske, altså jeg er fodboldnørd, og jeg kan rigtig godt lide at snakke om fodbold. Really? Det har jeg da ikke bidt mærke i, altså. Nej, men der tænker jeg også spillet på banen, og det kan jeg også godt lide at snakke om, men jeg prøver ikke at bilde mig selv ind, at jeg ved lige så meget som som nogle af de andre, der dækker FC København. Men jeg tror, at jeg er ikke helt tabt banvorm, hvad det angår heller. Prøv mig ikke. Det er fuldstændig ligesom mig selv. Jeg har aldrig været en pot pisvær, når jeg skal til at analysere fodbold. Det er der folk, som er så meget bedre til, men man kan komme langt med at bare have noget på hjertet. Og det har du. Og du har jo fundet sådan et kærlighedsnedslag i Awaytour. Det er ligesom blevet en ting, som du begynder at arbejde med. Og det er jo interessant at høre, især sådan en gammel abe som mig, som jo har været med på nogle af de her ture. Den legendariske tur til Sevilla, blandt andet. Det er jo Betis-turen, fuldstændig hjernedød tur. Og der har været mange af dem her. Men hvor starter din, hvor du siger, okay, jeg har altså en speciel veneration for det her. Det er noget specielt for mig, det her. Jamen, det starter nok med, at jeg mærker, hvor meget FCK betyder for mig. Og så er det naturligt ikke bare at stå i parken, men også at komme med på udebane. Og det havde jeg egentlig også en lyst til efterhånden, som jeg blev mere moden, eller nogen vil måske mene umoden med alderen, ikke? Men at finde nogen ligesindede, som også tager afsted hver gang og prøver at komme til så mange kampe som muligt. Så jeg tror, det handler mest af alt til at starte med om at komme til så mange kampe som muligt. Så det er ikke bare hver anden søndag, man er på stadion, men det i virkeligheden er hver søndag, og det er også i midtugen, og det også er udlandet og ikke kun indland. Og man får jo opbygget det der sociale netværk, og lige pludselig så er folk, som du måske ikke lige var totalt connectet med, så bliver det mates, og så der være folk, man har stået med. Men jeg vil godt lige vende tilbage, fordi du siger en ting, som jo dybest set er essensen af, at vi sidder her, vi gider sidde her, det er, at FC København rent faktisk fucking betyder noget for os. Ja. Hvad betyder det for dig? Hvad betyder din klub for dig? Det er rigtig mange ting for mig. Det er så mange ting, at det er utrolig svært, når folk spørger om det her. Egentlig ligesom, men for mig så handler det meget om, at ens fodboldklub også er noget lokalt. Jeg har boet i København hele mit liv. Jeg har
gået i skole i København, spillet fodbold i København, og også arbejdet det meste af mit liv i Københavns Kommune. Mm. Så jeg går rundt og er i København i alt, hvad jeg laver. Ja. Og jeg er jo så heldig, at jeg er født i 1994, så jeg, da jeg var født, så var FCK up and running. Godt nok ikke så gammel, men FCK har altid været der i den tid, jeg har eksisteret. Så på den måde, så tror jeg, at der var noget naturligt i, at jeg endte der. Var der en naturlig indgang til FCK? Havde du en far eller en onkel eller en, som tog dig i hånden som knægt og siger, nu kom så, gamle dreng, nu skal vi ind og se noget bold? Eller hvordan begyndte det? Nej, altså min far er faktisk mere til Brøndby, så det er egentlig lidt... på den måde du er det, man kalder en seriøs mønsterbryder? Ja, det ved jeg ikke, fordi det er jo ikke noget, der har været i... som ellers har været så udbredt på den måde. Men nej, jeg tror for mig, at... Der var jo også meget Brøndby der i, altså nu er jeg jo, hvad kan man sige, gået i folkeskole, det er i slut 90'erne. Og der er de jo begyndt, der mister de miste grebet. Der opstår noget i mig, fordi jeg er jo også tæt på at ryge hele den der Brøndby, men der opstår noget i mig, hvor jeg allerede i en tidlig alder er sådan lidt nysgerrig på hele det her med København faktisk, og spørger mine forældre. Jeg er vokset op i Valby, og så sådan, Valby, bor vi i København? Det er sådan haft en haft, ikke? Ja, men det ligger jo i Københavns Kommune og sådan noget, og så var jeg jo ligesom sådan, der var et eller andet, der trak i mig, og der var et eller andet i den hvide trøje, og det var ret sejt med den sorte udvandtrøje, synes jeg også, kan jeg huske. Og der var nogle af de der klassiske trøjer, jeg kan tydeligt huske, sådan noget af det første, det var Umbro-trøjen med de røde snore i, som jeg også har. Brændt-trøjen, ikke? Ja, og den første trøje, jeg fik, det var udvandtrøjen på den sæson, også virkelig fed, men den ligger i en kasse med front opad, fordi Brian Laudrup stavn står. Okay. Er det ikke med det sorte og grå striber? Jo, men det er sådan en sort, grålig, blålig, og så er der bare støbt FCK-logo ind og mulige andre steder, som jeg husker det. Så man kan sige, der er noget der ligesom, det starter et eller andet i mig. Jeg synes, det er ret sejt, det her med København, og der er sådan et eller andet, der er et eller andet over det, men jeg tror først, det er i... sådan start nullerne og sådan noget, og jeg så ikke rigtig sådan mange kampe, vi havde ikke tv-kanalerne, og jeg var lidt bange for at komme på stadion, det var lille og sådan noget. Ja, det var også voldsomt, ikke? Ja, jeg ved ikke, om det har været det der med, det har sikkert været mig. UEFA Cup-finalen i 2000 med Galatasaray og Arsenal, hvor jeg har set voldsomt. I fjernsyn eller andet, men... Det var pebernødder i forhold til dagen før, kan jeg så sige til dig. Det er et helt andet program, den tager vi på et andet tidspunkt. Men det gjorde i hvert fald så, at på et eller andet tidspunkt, at jeg så... begyndte at se nogle flere kampe, og også kunne se dem i fjernsynet, fordi vi fik kanalerne, og det har jo sådan været i lidt post Summa Saxespark, som jo bare var mega sejt, når man er i den alder, ikke? Så det gjorde et eller andet. Det har været vildt, mand. Fuck, det har været vildt. Ja, desværre ikke noget, jeg jo så på stadion eller noget. Men jeg kan tydeligt huske det der FIFA 2002 med Summa, der laver... Jeg tror, han laver Saxespark. Vil du høre min historie om det der Summa Saxespark? Meget gerne. Det er helt fucking apeshit. Jeg har jo hele produktionen derinde, mesterskabsfester og hvad vi har, og jeg kan ikke huske hvorfor, men jeg skal over på ned og se, jeg står i spillertunnelen, og så skal jeg over på ned og se, og jeg går med ryggen til, med udsigt, sådan helt langt ned og se, og så laver den der saksbark, og jeg har aldrig set noget, altså man har set det mange gange, ikke? Altså at folk går apeshit, men det der, kæft, det var en scene, så jeg står dernede, og jeg ser det ikke. Man har så set det rimelig gang efterfølgende, men at se reaktionen på det, holy shit. Nå, kimen til din FCK-kærlighed, den bliver lagt i din barndom i Valby, og så er det jo bare sådan, det er jo, det vokser jo bare, det her træ, det gør det, og lige pludselig en dag, så har du fået rødder, og du begynder at springe ud, det lyder virkelig mærkeligt, det er ikke sådan ment, men så begynder du at arbejde bare på, det er okay, det er lige om lidt, der er vi nede på et centralt hjørne, men altså, så sidder du og siger, okay, nu skal jeg så lave noget mere om det her FC. Og så begynder du at lave de her podcast. Og så bliver det Away Tour. Hvad er det der? Er der et eller andet sådan helt, der fanger dig sådan helt tungt med det her? Jamen altså, det skal lige siges, at selve ideen, som jeg kører på Absalons Radio, hvor det første afsnit er den legendariske Betis bustur, som vi har lavet med Christian Hertz. Mm-hmm. En tur, jeg har hørt om fra mange forskellige personer i øvrigt. Men det skal siges, at det ikke er fastlåst med, at der er også mange, der virker det til, har troet, at det er fastlåst til, at det handler om europæiske udebaneoplevelser med FCK. Det er det egentlig ikke. Det handler bare om... og fortælle historier på den ene eller anden måde er signifikant. Ja. Der er også nogle i pipeline, som handler om oplevelser på hjemmebane, eller noget her. Okay. I hvert fald herhjemme. Ja.
Og så skal det gerne have en glans af at være lidt tilbage i tiden. Jeg startede med at sige 10 år minimum tilbage. Okay. Den kommer til lige at måske at blive stretchet lidt. Men jeg tror, det handler meget om, at jeg selv har fået så mange oplevelser igennem rigtig, rigtig mange udbaneture ude og ind- og udland. Og så synes jeg altid, der har jo lige været sådan et tidsspænd, som jeg jo af naturlige årsager ikke har haft med at gøre, og i en tid, hvor klubben var i en meget anden situation. Ja. Så det er faktisk også lige så meget for at prøve at lave en tilstandsrapport på de tidspunkter. Det er sjovt. Fordi vi har fået rigtig, rigtig mange nye og unge fans, og hvor er det fedt, at vi fylder sektionen på den måde og sådan noget med unge fans. Men jeg tror også, personligt har jeg gået meget op i at lære at forstå, hvordan det var på nede at se i 90'erne. Mm-hmm. For at forstå, hvorfor sådan nogen som jeg er lidt gammelsure en gang imellem. Det kommer med alder. Men det er netop det. Så den der selvironien på nede at se og hele det her, det følger lidt. Det kommer til at lyde forkert, men det følger lidt på en eller anden måde. Det var en form for pligt, at jeg, hvis jeg... med det engagement, jeg begyndte at ligge i FCK, jamen, så var jeg også nødt til ligesom at forstå, hvad der har været før det. Og det kan jo også ligesom meget være moderklubberne. Som en af de gamle drenge. Tak. Det er fucking fed tanke. Jeg elsker, at du laver det der. Jeg glæder mig til at følge med i det. Jeg glæder mig virkelig til at følge med i det. Og det er meget sjovt, du siger det der med vilde udbaneture. Fordi min, og jeg har været, altså jeg har været i Aserbajdsjan og Armenien og alle mulige gør og gokkesteder. Mm. Men min vildeste away-tur, den er faktisk herhjemme. Det er den 9. april 1997. Og så tænker du med det samme. Det er jo selvfølgelig Silkeborg, du tænker på. Det ved jeg jo. Det gør du selvfølgelig. Men det er den første gang. Det er en pokal semifinale. Det er sjovt, den snakkede her til os om i afsnittet faktisk. Nå, men prøv at høre, den er så legendarisk, fordi det er første gang, vi er estimeret over 1000 FC'er i Jylland. Jeg tror, det er en onsdag aften. Og der ved man, at det er københavner, der er taget afsted, fordi det er jo ikke et brand, der ligesom ligefrem er populært. Det var mere Brøndby, der var... Vi svømmede jo rundt i floder af lort. Det gjorde vi på det tidspunkt 97, ikke? Mm. Altså, det var bare at kende spade for en spade. Men vi var 1000 FC'er derovre, og det var fuldstændig insane, og vi får 1-1 derovre, der er pitch invasion, og alt er helt op at køre, og ja, vi skal hjem, og vi får brostenen ind gennem ruderne, og der er, altså det er helt, den er helt legendarisk, den tur der. Er du sindssygt, den er vild. Så på trods af, at der var mange, rigtig mange, altså rigtig, rigtig mange udlandsture, så står den for første gang, hvor jeg tænker, okay, det her, FC på udebane, med 1000 mænd i Jylland. Det var virkelig sådan, det var Absalon, der kommer her nu, ikke? Jo. Fuck, det var vildt. Det er nemlig den der følelse, fuck, når man så kan rejse med afsted tilbage igen, med 3 point eller med en finaledeltagelse. Så er det en ret speciel følelse. Ja. Altså, man får det jo ligesom den kære Diego Maradona, det der billede, hvor han gestikulerer lidt mindre pænt med fingrene ud over rækværket, men ligesom det er den der følelse, man får, når man forlader Aalborg eller et eller andet med 3 point. Og den der følelse af at blive lidt, det har jeg snakket om i Absalons Radio også på tidspunkt faktisk, men det er ret fedt det der med, at der i vores lille Danmark, meget idylliske Danmark, at man stadig godt kan opstå de der situationer, hvor man føler sig lidt hadet for København. Ja. Altså, det kunne være i Aalborg, og det kunne være... Crazy ass shit, så skulle du have prøvet 90'erne, fordi... Når du kommer til provinsen i dag, så står vi trods alt på skuldrene af sportslig succes. Mm. Og det har de respekt for. Dengang, jeg kan huske en kamp i Aalborg, hvor jeg sidder sammen med legendariske Niels Christian Holmstrøm, og vi sidder og ser den her kamp, og vi taber. Og de her fiskerimegnede plovfuger deroppe Nordenfjords fra, som rejser sig op og hyler og skriger Holmstrøm direkte ind i Femøen, og hvor meget han skal fuck tilbage til København. Det var bare sådan noget, jeg var helt rystet. Det var sådan, undskyld, kaptajn Knas. Altså, har der noget pli, din fucking bunderøv? Det sagde jeg selvfølgelig ikke til ham, jeg kalder ham selvfølgelig bare en idiot. Det var helt vanvittigt, mand. Ja. Så dengang, der var der virkelig had. Altså, vi, FC, vi var så hadet. I dag er vi hadet, men vi er også respekteret. Mm. Ja, men jeg tror også, altså, der er jo også nogen, der begynder måske at hade os mere, end de har gjort før i tiden, altså uden at være helt lige så meget i tingene, men AGF for eksempel er jo for nylig, der er den jo også katapulteret, ikke? Fordi vi ligesom, der har jo også været hele den her sportslig, men der er nogle spillere, som har haft lidt for AGF, og så jo så måske i virkeligheden har passet bedre end her, og så er ind med at være, altså... konverteret er der jo ikke tale om, men jeg tror folk forstår, hvad jeg mener, at de ligesom har taget FCK meget til sig. Ja.
Og det har jo skabt lidt rivalisering, og de yngre AGF-fans tror jeg godt kan lide den her, eller de har den her med. Det er virkelig sjovt. Altså Aarhus mod København, ikke? Fordi den har jo ikke, altså jeg har jo godt hørt om, at KB og AGF kom jo egentlig meget godt ud. Ja, og sådan noget. Altså, jeg ved ikke, om der er en eller anden G-fejl med mig, fordi jeg har intet imod AGF. Det har jeg egentlig heller ikke selv, faktisk. Det er ikke noget, der fylder så meget hos mig. Jeg tror, det fylder mere hos dem. Men det er sjovt, ikke? Fordi her tidligere på dagen, der var jeg lige ude at proventere lidt på Stavtfronten, sammen med Ulven, som er hardcore FC Midtjylland. Og jeg siger til mig, altså jeg elsker den der med, at den der form for rivalisering, som vi kender, hvor man jo man ligger fuldstændig styrtsvedende hadmarineret i flere dage op til de her opgør, at det er så rykket. Det er altså også, det er andre steder, det er andre klubber nu, og det får det hele lort til at gøre sjovere, ikke? Der er brug for, at hvis Superligaen skal blive det endnu bedre produkt, at det skal blive, hvad kan man sige, en endnu mere interessant liga også på tilskuerfronten, og der sker jo rigtig meget lige nu. Ja, ja. Men at der er så mange kampe, som egentlig er interessante, som der er ved at være nu. Så det ikke bare er, der er derby, og så er der hver gang FCK og Brøndby spiller mod nogen. Men får du også lige på at se en Midtjylland-Viborg-kamp? Fordi jeg synes, det begynder... Det kan jeg også synes, noget det, jeg synes, det er mega fedt, at der er lokale derbys, eller hvad vi skal kalde dem, andre steder. Fordi det er jo også noget, at man kan rejse til nogle lande, der i virkeligheden har enten dårlige eller lige så gode ligaer som Danmark, men hvor der er mange flere fede kampe. Altså, der er jo også nogle steder i Østrig og Polen og sådan noget, hvor der er rigtig, meget, rigtig mange... Jeg begynder at opsøge det mere, i hvert fald. Du har lige været i Røde Stjerne, eller hvor fanden var du henne? Røde Stjerne, der var jeg med FCK, men jeg tog til Bosnien alene her. Det var sådan, der skulle jeg være nede og se Sarajevo derby. Ja. Som man jo sådan, gør jo. Ja, men det er jo sådan lidt hip, på en eller anden måde lidt hipster, og så overhovedet ikke hipster jo. Okay. Men det var noget, jeg havde udset mig, og så... blev kampen sgu udsat. Men det er sådan noget med, at altså nu skal det jo ikke blive en lang historie og sådan noget, men de bosniske, eller bosniske forbund havde givet penge til nogle klubber, så de kunne få renoveret banerne. Og Balkan, hvad hedder det, håndværkerne på, eller hvad hedder det, ja, dem der nu engang arbejder med det på Balkan, de firmaer, de havde ikke leveret nok folk og sådan noget, det trak meget langdrag, så en kamp, der skulle være spillet der i november, den er så udskudt til en gang i foråret. Ikke? Tak for lort. Men altså, jeg kan varmt anbefale at tage til Bosnien alligevel. Kæft, jeg havde en fed tur. Er det rigtigt? Og var ude at se stadion. Så fantastisk land, og meget, altså meget kontrastfyldt, og præget af krigen, men gode mennesker, god mad. Jeg skal sige, hvis I ikke følger Mikkel på Twitter, så gå ind og opfølger med, opsøger med. Jeg er sikker på, at der er et aktivt link, når David han smækker det her op. Der er nemlig historie fra det store udland. Men nu snakker om de her aways. Hvad har været din egen, eller hvad er din absolut drømme away for FC, hvor du tænker, okay, det her det er bare jackpot? Ja, der har været nogle ønsker, vi har fået opfyldt, og jeg havde med et sug i maven, den her med at skulle spille på udebane mod Røde Stjerne i Beograd. Det var også crazy. Og den var jeg så, og jeg kan godt huske optrækket til det, og det er jo sådan noget, det er jo kvalrunderne, og det skal jeg jo ikke anbefale rigtig meget, at man tager afsted i kvalifikationsrunderne, fordi at der er virkelig meget på spil, og det er nogle sjove destinationer, man kommer afsted på. Så det er sådan lidt overset. Jeg føler meget, at vi er en gruppespilsfanskare. Altså, der er ikke så mange, der er afsted på kvalrunderne, og det giver mening, fordi det er sommeren, og det er sværere at få det, man har planlagt. Kroner og ører og så videre, ikke? Men jeg kan bare huske i optrækket, så det var sådan lidt den der med, ej, og så... lykkes det mig at få fri, og så skriver jeg til, at jeg har fået fri, og sådan noget, så vi gør det. Så er det jo bare ind at finde og booke fly, og så få booke det, der skal bookes. Så vi har allerede haft en ultimativ? Jamen, der er noget virkelig mytisk også, at de Røde Stjerne er jo tidligere vinder af mesterholdenes turnering. Ja. Var noget, det i 90 eller sådan noget? 91, tror jeg. Igen, før min levetid, men jeg kan jo godt lide at nørde sådan noget der. Der var et eller andet helt specielt ved det, altså så kender de fleste ved jo, hvad for en stemning, eller de har en idé om, at det er en helt bestemt speciel stemning. Hvad er sådan en lille stemning, du altså, jamen, Det er der, ja. Okay. Jeg har også været nede og se et Old Firm for en 11-12 år siden, og det var også rigtig, rigtig vildt på lydtoppen og sådan noget, men jeg synes, der er et eller andet over den Balkan-stil. Røde Stjerne er jo, hvad kan man sige, det ultimative på Balkan, når det angår, fordi det er den her gamle, altså at klubben er så stor, de har lidt mere et stadion, der er til det, altså i forhold til Dinamo Zagreb. Skal vi sige, at vi håber, at vi trækker dem igen?
men bedre resultat, ikke? Nej, men jeg vil godt svare på, hvad man kan sige, hvad der ellers kunne være drømmeture. Okay, det kunne være meget fedt at trække noget italiensk igen. AC Milan eller Roma, som Milan har vi jo med. Det slap du for. Ja, den slap jeg for, men jeg tror, vi vil have en lidt bedre chance mod dem i dag, på en eller anden måde. Men inden San Siro bliver revet ned. Jeg har været på San Siro og set en kamp mod Fiorentina, men jeg vil rigtig gerne på udebane på San Siro og blive placeret helt op på deres svar på A11 og hygge mig der. Men der, det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Roma er der også noget over. Lazio var en fed tur i 2008, kan jeg sige til dig. Det har jeg hørt, ja. Den glæder ned. Det kan jeg så forsikre dig for. Nej, men så det er en ting, og så har jeg også noget andet, det er, der er nogle ret fede fanscener i Europa, hvor man måske ikke tænker, at det er drømmeturen, men det ville være nemt at komme til, at vi kunne sende mange, at det kunne være sådan noget som Rapid Wien, eller Legia Warszawa, eller Ferencváros fra Budapest. Ja. Fordi der vil jeg tænke, at det er noget, hvor vi kan sende mange afsted, og det er nogle ret fede fanscener, de har. Legia Warszawa og Rapid Wien har nogle af de fedeste visuelle fanscener. Vi har også været Ferencváros. Ja, det er præcis, men det er noget andet end, altså det er noget andet end, det er lang tid, altså både fordi vores fankultur er anderledes. Kan du huske, hvad lavede Svane stod inde i parken? Jeg kan godt huske den kamp der. Det var Boris Jukovic. Vi fik det et straffespark, som var så tyndt, hvor du tænker, det kan ikke lade sig gøre, vi har straffet her. Det fik vi. Boris Jukovic. Men jeg kan tydeligt huske, at Magnus Kildstad i den der lyseblå FCK-lines, regnede ikke også helt vildt eller andet. Magnus Kildstad. Det er jo den eneste målmand, vi nogensinde har haft, som efter han har lavet, i stedet mellem 40-50 drops, hvor vi rent faktisk får konstateret, at manden han har en øjensygdom. True story. Han har en øjensygdom. Ja, ved du hvad? Ja, der er en stakkels mand. Men altså den aften, der var han jo en kæmpe held. Jeg var på koloni, kan jeg huske, med mit fritidshjem. Og så vi den der kamp på fjernsyn op på et eller andet loftsrum. Jeg gik jo helt amok på noget der. Jeg kan tydeligt huske mig, at det var en forfærdelig angst at opleve. Nå, Mikkel, nu har du så siddet i rigtig, rigtig mange gange her, og sagt, at du er ikke særlig gammel. Og det er der jo så ikke. Du har ikke været med på starten af. Men du har i den grad fortjent at komme med dit bud på, hvem der er det bedste FCK-angreb nogensinde. Og det har været sådan, at de her fire gæster, de har fået lov til at tage hver sin kæde. Christian Hertz, han starter med at sige, at Wieland er den bedste målmand, vi har haft. Er du enig i det? Jeg havde taget Jesper, fordi Jesper... I hear you, brother. Jeg kan skide godt lide historien om, det skal være en af dem. Ja. Det kan kun være en af dem. Sådan er det. Fordi jeg kan skide godt lide historien om, altså Wieland, han er også på en eller anden måde måske det mest sympatiske. Ja. Men den der måde, han bare har været den der rolige svensker, som vi var i tvivl om alle sammen. Og han så gik ind og blev en legendarisk målmand for os. Det synes jeg kan alt. Men Jesper Christiansen er for mig bare... Der var nogle ting, som jeg også gjorde. Jeg hældte også til Jesper. Men i hvert fald indtil videre. Målmanden, det er Wieland. Så har vi et forsvar, som består af Posbæk, den tjekkiske mand. Ja. Og så Erik Johansson og Sanka. Og så har vi Augustinsson på venstre flanken. Og så skulle vi jo naturligvis have kåret midtbanen, men som sagt, jeg havde næsten 6.000 i feber sidste gang, jeg bestod af ren lava og briller, så jeg kunne simpelthen ikke sidde her og lave noget. Men den her gang, der har vi så angrebet, Paps kommer tilbage med midtbanen, hvor vi så får kåret det hele. Men du skal kåre det bedste angreb, FC København nogensinde har haft. Jeg kan godt lade en lille trummevel. Kør. Skal jeg så sige det nu, eller hvad? Du siger det nu. Okay, så klipper vi lige ud, at jeg ikke... Nej. jeg er endt med Damien Døj og Sibu Sissou Zuma. Ja. Og jeg vil sige, der har været rigtig mange ombud, eller at det, der er jo mange ombud, men jeg vil så sige, der er også rigtig mange, man skal sortere ud i. Og det er det har været et stort arbejde at sortere ud i nogle af dem. Ja. Men altså der var også. Hvem har du sorteret fra? Jamen, hvem er lige ved at komme med? Ja, dem der er lige ved at komme med, der er nogen, jeg også selv har måske et mere tæt forhold til. Ja. Det lyder jo forkert, fordi jeg kender dem ikke, men Marcus Albeck og Alvaro Santos er for mig noget helt specielt. Altså tilbage fra Rangers-kampen med Alvaro Santos, der kommer ind. Marcus Albeck, han får os... Han er lidt et symbol på den måde, hvor vi, hvor vi kunne gøre os gældende på en anden måde. Så de er tæt på. Cornelius vil uden tvivl være deroppe. Ja. Tordi Jønsson er en legende. Som kæmpe er legende. Sådan lige omkring min starttid, men en kæmpe legende. Federico Santander var bare så god, at vi skulle stille et hold, som hvor det handlede om, hvem skulle være bedst, så kunne han sagtens komme på. Fordi han var bare, altså, han var vanvittig. Han var virkelig, virkelig god. Det er virkelig sjovt.
Du har ikke nævnt ham, som jeg vil have med. Okay, men jeg vil også... altså, man glemmer jo Cæsar Santin, så men det, jeg tænker det heller ikke ham, men ham, ja, ham sad jeg jo argumenteret, for at sagtens skulle komme i Letto. Det er jo klart, det er det, fordi, det klubbens næstmest scorende... Det er jo en god mand, og i øvrigt alt godt til ham, der i det, han kæmper, ja, så han igen... Han slås med noget sygdom nu. Fortjener at blive nævnt så meget som muligt. Jeg har... Vil du høre min nummer to der? Ja. Nicolai Jørgensen. Ja, er du klar over, hvor god Nicolai Jørgensen han var, da han var på toppen? Det er jeg, fordi der var jeg også på toppen i den tid. Ja, det er jo haltet lige siden jo. Ja, det har haltet lige siden. Men for mig at se et angreb med damen og Nicolai Jørgensen, ja, på toppen i peak condition. Au, for helvede, det kan godt gå hen og kaste et mål eller to af sig. Ja. Men Zuma, kæmpe legende. Ja. Prøv at høre, skal jeg fortælle en lille historie? Det skal du, ja. Jeg arbejder i klubben dengang. Ja. Og da Zuma han kommer, der bliver han installeret nede på Hotel Phoenix, og det er jo i januar måned, og dengang der er CD, han er derinde, og jeg kan ikke huske hvorfor, han siger, prøv Sten, kan du ikke gå ud og spise med ham? Jo, det kan jeg godt, og jeg får firmakortet, og så skal vi ned på, jeg går ned og henter ham ned på Hotel Phoenix, og der er nede i kælderen, der ligger en restaurant. Og jeg går derned, og fint skal der være, man har firmakortet med. Så jeg bestiller noget kulmule til os. Jeg har ikke rigtig sådan for alvor kommunikeret. Han var meget genert. Han var virkelig genert, Zuma. Så jeg starter med, at jeg bestiller noget kulmule. Så jeg, det gør ikke gå galt. Alle kan jo lide kulmule på nær Zuma og mig. Men det lød meget godt. Så det gør vi, og det får vi så. Og jeg kan bare se, at den her lille, søde, generte mand, han sidder og stikker til det der kulmulemand, og jeg tænker, det er skidt det her. Jeg er en professionel sportsmand, der skal jeg noget i ham med. Jeg siger, kan du ikke lide det? Ej, om det var noget, han gerne ville have? Ja, han kunne godt lide kylling. Ja, bevares. Ingen overrasket, men han vil gerne have kylling, og så tænker jeg, er jo ikke sådan helt velbevaret på kyllingfronten. Så hvad tænker man? Kylling, hvor får du høre med kylling? Kentucky Fried. Det tænker jeg jo selvfølgelig. Jamen, jeg tænkte på noget. Så kan jeg bare sige til dig, det må jeg indrømme. Så gik han fra minus 3 grader til solopgang i fjeset, da jeg siger Kentucky Fried Chicken. Og det var I så i Rødovre, eller hvad? Nej. Så skal vi ned gennem strøget. Ja. Fordi nede på Rådhuspladsen, der ligger der jo en Kentucky Fried. Det er rigtigt, ja. Det er rigtigt. Og nu kommer det der, hvor jeg tænker, wow, hvor er vi fucking privilegerede herhjemme. Hvor slås vi bare med nogle ting, som er ikke eksisterende. Mm. Fordi så går vi, det i januar, og det har været mørkt næsten 42 timer på det her tidspunkt. Det er koldt, der er sne, alt er helvede. Og vi går op gennem strøget, og han er sådan meget, jeg fylder lidt i landskabet, og han går sådan helt kilet ind til mig, og så siger han, er det sikkert det her? Og det er sådan, hvad fanden snakker du om? Altså, ja, selvfølgelig er det sikkert. Og så begynder jeg at tænke rundt, jeg er jo nødt til at forklare, om det er helt sikkert. Det er helt i orden. Og vi kommer så op på Kentucky, og så bliver der bestilt for næsten 8.000 kroner og kylling. Og så er alle glade igen. Så for mig, der var Zuma, han var en så sød og så sårbar på en eller anden måde. Og så får han den her succes. Så kæft, hvor var det fantastisk. Eller? Jamen, det er også noget hen ad den, eller det viser noget om, hvad det er for en historie, det her. En mand, der så hører så lidt til på en eller anden måde, og ender med at høre så meget til. Ja. Det synes jeg virkelig er en smuk historie, og selvom jeg var ikke så gammel her. Men Zuma, han var en... For hvor gammel var jeg der? En 8-årig knægt. Så Zuma nærmest en myte. Ja. Altså han er en... det var noget fuldstændig... Og jeg kan huske, at vi var på fodboldskole og spillede i FB faktisk, så lige ved siden af. Ja. Og der var en af dagene, hvor vi, var på, hvor vi fik lov til at komme hen og få... for autografer af FCK-spillerne og sådan noget. Og Zuma, han havde ikke spillet så godt i virkeligheden. Det var 2003 eller sådan noget. Men han havde spillet så godt i en lang periode. Men det er Zuma. Alle var derhenne. Zuma. Og jeg var sådan lidt, okay, jeg skal godt lige over for nogle andre. Ja. Og klippe sådan nogle små sædler ud, som jeg kunne få dem til at... Og der fik jeg så også Zumas autograf der. Og det er jo selvfølgelig noget... Det er selvfølgelig noget helt specielt. Det er stort. Darmin Døje er... som sektion 12 mand, så er Darmin Døje det ultimative, fordi han også repræsenterer stå bag sektion 12, og han har jo også en famøs tatovering, men på alle måder så symboliserer han et bånd mellem en tribune og det, der foregår inde på banen. Og der er jo kommet mange spillere siden, som ligesom sådan
også har dræbet om det på en eller anden måde, men det var virkelig, virkelig ægte, og en døj, han gjorde det i en periode, ja, hvor at det var lidt frem og tilbage med ledelsen, og der var ikke lige så meget sådan, og jeg kan bare huske også tydeligt, altså jeg, der var jeg jo så også måske en 18 år eller noget, ja, den stil, da han var på sit højeste, og det var jo også på en anden måde vildt, ja, og der var han sådan, han var virkelig sådan en, han var sådan en sej figur, og virkelig sådan en helgen. Demi Doye er vores bedste angriber i historien. Punktum. Altså. Der er ikke så meget der. Altså, der kan ikke være nogen tvivl. Nå. Og det her med, at han kommer tilbage og nærmest halter til sidst, men alligevel er afgørende. Altså score mod Celtic, score det der mål mod Nordsjælland til sidst. Ja, han scorede til sidste kamp. Han er en legende. Ja, jeg blev så rørt over, da han kom tilbage igen og til altså først da han kom tilbage i 18, men også vi græder lidt nu. Ja, vi græder lidt. Tager lige lidt vand her, men han er simpelthen noget af det ultimative, og da han kom tilbage, så havde vi lige haft en dårlig sæson, men det var som om, at det symboliserede lidt, at man kom tilbage til nogle ting, og at holdet... Der var mange, der forstod det her med, hvordan man skulle... At båndet til fansen, der var flere, der forstod det, da Darmian Doye, han kom tilbage. Kommer han ikke tilbage i den første kamp, det mod OB i parken? Jo, han lavede tre kasser. Han lavede hat-trick, ja. Så var vi lige i gang, jo. Ja. Så er vi da tilbage. Nå, man har været væk. Han lavede en hat-trick på 10 minutter. Ja, det var helt syrligt. Det var dejligt. Nå, prøv at Mikkel, det er super, super hyggeligt det her. Vi kunne sidde i meget lang tid, men David, han skal til julefrokost, så det får vi ikke lov til. Så jeg har lige et par enkelte spørgsmål. En drømmesigning for FC København. Hvad skulle det være? Jamen, det har vi jo skrevet lidt sammen om inden, og jeg tager lidt konservativt valg og siger, at jeg gerne vil have, at Darami han skal tilbage på en permanent, fordi jeg føler, at der er ret meget af det, vi laver, som går igennem ham, og han er begyndt at ligne sig selv, eller at han begynder at ligne den spiller, vi solgte efter et langt tilløb, så på den måde, så ville det skulle gøre mange ting nemmere, fordi han også kender det hele så godt. Fucking spændende at se, hvordan han kommer tilbage, altså efter vinterpausen. Ja, fordi altså, det kan være begge ting. Men det kan være afgørende. Altså, jeg er lidt tryghedsnarkoman, hvad det angår, tror jeg, fordi i sommer var min drømmesigning også, at Victor Claesson, han skulle... Han har jo også gjort det godt, ikke? Så det er meget den der med, at jeg føler, at der er nogle ting, der fungerer. Tror du på det? Tror du på, at vi signer Darami? For jeg tror ikke på det. Jeg tror ikke, vi har råd. Men du sagde også drømmesigning. Der skal også være en snært af, at det ikke bare er noget, der... Ja, det er rigtigt. Noget, der... Men altså, jo, jeg tror godt på, at der kan ske et eller andet, som kan gøre det. Men altså, nej, altså han har jo sit hoved meget i at gerne vil have succes i udlandet, og jeg synes også, at det skal han selvfølgelig også... Det er han også fortjent, ikke? Jo. Så kan han vende tilbage, så nøjes vi med Darami, eller hvad hedder det, så nøjes vi med Delaney, ikke? Jo, eller? Og det er jo også den der med, jeg føler også, jeg hørte også den med Hertig, jeg sagde Hertig også noget, men man føler lidt, at Delaney han er halvvejs på vejen, så det ville være sådan lidt sjov drømmesign, men det drømmer vi jo alle sammen om. Vi får se. Man har før troet, den var halvt inden, og det var den så overhovedet ikke. Men det er så en anden. Det er en helt anden. Det er et helt andet program her. Ja. Men det sidste. Hvor er FC om 10 år? Det er jo så i København. Er vi stadig de største, herhjemme? Hvordan ser vi ud, tror du? Det var måske en af dem, jeg skulle forberede mig lidt bedre på. Nej, men jeg tror... Jeg var på et tidspunkt måske lidt bekymret for, hvor det skulle... hen. Altså, jeg synes, det var fint at komme videre fra Ståle, men jeg var lidt bekymret for den manglende retning, der var på den. Så man prøvede en masse ting, og ligesom sådan... Det var jo mange, der var. Men jeg føler, at der måske er... At jeg er lidt mere ro i maven nu, og noget af det, som også giver mig ro i maven og for fremtiden, det er, at klubben også er begyndt at gøre mere af det her med at omfavne byen med de tiltag, der bliver lavet. Det vægter ret højt hos mig, for at gå tilbage til og hele det her juleaften til tiltaget. Jeg fucking elsker det, mand. Det gav mig en klump i halsen. Du skal da ikke gå patos i den. Om det må du gerne, men... lige præcis med det her, synes jeg faktisk gerne, der må. Ja. Fordi det er fucking vores klub, som omfavner byen. Mm. Og jeg havde det samme på Twitter, hvor jeg også sad og tude på Twitter. Jeg synes, det er fuldstændig outstanding. Og jeg elsker, jamen det handler om, det er, at FC København åbner parken den 24. december, og folk kan komme ind og spise julemad gratis. Der er gaver, der er underholdning og ting og sager, og der er det altså vores by, som omfavner dem, som har allermest brug for det. Og det elsker jeg klubben for. Og alle, hvad kan man sige, der var også nogle ting under corona. Ja, der var også fine ting. Med byens skoler, der kunne rykke ind, og et stort testcenter, og der var
spillerne, nå, der var i kajak eller hvad det var, fjerne affald. Er det tre gange om ugen nu, at der bliver uddelt gratis mad? Det er Danmarks største gratis uddeling i parken. Så der er sket nogen med Jacob Larsen i spidsen. Der er rigtig mange, eller der er flere ansatte i klubben, som har baggrund som passionerede fans. Ja. Og det gør rigtig meget for forståelsen af. Ja. Altså, fordi det var lidt før, og der kunne det godt virke som om, det var slipsedrengene og de sort klædte hætte, tror jeg. Det var det eneste, der ligesom, og så der ligesom bare var... Men der er kommet noget andet der, og så en anden ting, der giver mig, eller hvor jeg sådan bliver en lille smule svimmel på en god måde, det er at tænke, hvor er vi om 10 år med sektion 12 og alt det her, fordi altså, vi kan jo ikke blive med at bygge op af på den måde. Så skal det jo overtage noget at se. Ja, jeg tænker bare, at der bliver bare skyllet ind over, og så overtager vi stille og roligt. Det gør mig tryg, fordi at det, altså, hvis vi nu kommer ind i modgang, så vil det være uundgåeligt, at der vil være noget frafald af nogle mennesker. Ja, sådan er det. Men vi har jo snittet det højeste nogensinde på meget op og ned resultater. Og når vi så er blevet så mange, og så mange unge fans, der er også en risiko for, at nogle af dem falder fra, hvis det begynder at gå dårligt en lang periode, fordi så er man måske der lidt mere påvirkelig. Ja. Men det betyder også, at der bare er et stort potentiale for, at vi kan holde et højt snit. Så jeg tror, vi ligger med over 20.000 i snit, og jeg tror, langt over 20.000 i snit, og at vi, jeg har også lidt en forhåbning om, at vi kan gå langt i Conference League, fordi jeg synes, det er lidt spændende, at der er en europæisk turnering, vi måske ikke kunne vinde. Det kilder hos mig. Det er også en god ambition. I maven, selvfølgelig. Ja. Så jeg har lidt den her med, det kunne være sjovt at helst at kvalificere sig til, lad os sige, at vi kvalificerer os til Europa League, og så vil vi blive træer der, og så gå så langt som muligt i Conference League. Vi skal selvfølgelig også gå, fordi vi var ikke så senest langt fra i Europa League. Jeg har det sådan lidt derinde, som jeg følte, jeg havde en snak med vores administreringsdirektør, Larsen derinde. Ja, der er sådan en circle of life derinde, det lyder som meget som John Ock, og det er det ikke. Fordi rigtig mange er egentlig blevet født ind på Sensbyen, sådan stået med sin far og mor derinde og været små. Så er de røget over på familietribunen, og når du står på familietribunen, så sidder du bare og kigger ned på sektionen. Lige og bare fucking glæder dig til at blive gammel nok, til at blive 15 år og komme derned til. Så kommer du derned til, og så står du der en del år og er fuldstændig udødelig og bliver aldrig ældre, indtil du en dag er blevet gammel nok til at rykke tilbage over på ned og se. Det kommer også til at ske for dig, men på et eller andet tidspunkt. Der er en del over til nu. It will happen. Lad os se. Og når du så sidder derovre, og du er kommet tilbage, så er der gået en full circle, og så er der kun et skridt tilbage. Ja. Og det er den helt øverste. Og så har du ligesom været hele møllen igennem, og det er et helt liv i FC København. Og den tanke, den elsker jeg. Ja. Jeg freaking det, elsker det. Altså, jeg kan jo selv huske også, hvordan jeg ventede på, at jeg blev gammel nok. Altså aldersgrænsen på 15 år på sektion 12. Stod og kiggede ned på 300 mænd, og blev ligesom en del af noget, hvor der stod 300 mænd. Til nogle af de der europæiske kampe mod PSV og Kluge og sådan noget, kan jeg huske. Og det er bare sådan... Altså, det er jo bare surrealistisk at sidde og tænke på, hvad er det så, de sidder og kigger på nu? Køb et oplæggerne. Og at der bliver sunget over til familietribunen, og der ligesom bliver gjort en ting ud af det. Altså, det er jo noget helt andet. Så hvis jeg kunne ende der, så tænker jeg, hvor mange bliver så ikke suget med nu? It's gonna happen. Det er godt i gang med at ske. Mikkel, det var fandme fornøjelse. Det var lige præcis lige så hyggeligt, som jeg havde regnet med. Så tak fordi du har lyst til at kigge forbi. Tjek Mikkel ud på Absalons Radio. Der er lavet et program indtil videre, og der er flere i støbeskin. Jeg ved, at du har paps. Ja, vi havde faktisk lavet to, men så skete der noget teknisk. Ja, så sker der noget teknisk, og sådan er det. Sådan. Men der bliver knoklet. Vi lever, og vi lærer. Sådan er det. Min navn er Stemme OG, og jeg havde altså opmærksomhed i noget, der minder omkring 30 minutter, og jeg vil gerne på vegne af Copenhagen Sundays ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul og et fremragende nytår. Det kan godt være, at selveste yberbossen David Elne Møller har måske toner frem i en eller anden sammenhæng og topper den her på en eller anden måde. Vi ved det ikke, men i hvert fald indtil videre, så god jul herfra. Hvem havde de højeste odds på FCK de sidste 12 måneder? Det var igen Unibet.